John Frederiksen, klar tårnmæsen. Det er min køler. Der er en skru til. Ja, hvor fanden er den? Der er M-hat, den suger nedad. En dør. To dør. Tre dør. Ja, pejs. Det skal der være. Det er mit sommerhus. Der er en dør. Terrasse. Så kan du lige tage en skyller herude, i udendørs brus. Så kan du rende lige for at bruse over i kar. Dør mere. Dør der. Dør der. Dør, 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 dør. Så er den fandme sikker på, at den kan komme ud og ind. Jamen, hvad er det? Book ind på jfsommerhus.dk i en fart. Well.